falder Peter i Københavnernes skål. Der kommer Niklas. Ja! Niklas Jensen! Det er lige prikkes, og Henrik Larsen lader den være. Lars Højer, ja! Yeah! Sådan kender vi ham. Lars Højer, FC København, central midtbanespiller og wingback, 211 kampe og 66 mål. Vi vidste jo godt i 1903, at det var en nødvendighed for ligesom at skabe et solidt økonomisk fundament, at vi et eller andet sted slog os sammen med KB og blev til en stor klub. Så på den måde havde vi indstillet os på, at det nok var sådan, det måtte blive. Men derfor var det selvfølgelig specielt et eller andet sted at skulle slå sammen og lige pludselig træne ude hos dem, som man et eller andet sted havde betegnet som arvefjender. Vi kaldte os professionelle fodboldspillere, og det hed så, at vi var fuldtidsprofessionelle fodboldspillere. Vi var vel egentlig ikke så øde i at være professionelle, som man er den dag i dag. Så derfor var vi jo på en eller anden fasong prøveklud for en masse ting. Og for det der senere blev rigtig fuldtidsprofessionel fodbold i Danmark. Vi havde en saftevandsmaskine stående de første tre år, hvor vi spillede fodbold, professionel fodbold, der havde vi en saftevandsmaskine stående, som vi kunne gå ind og fylde os med efter træning. Og efterfølgende fandt man jo ud af, at der var en grund til, at man har gået rundt med kronisk dårlig mave i så mange år. Og det er fordi, at der er jo ikke nogen, man skal jo, det eneste, man ikke skal have efter sådan en træning, det er jo saftevand altså. Så det er jo sådan hele tiden, at man forsøgte at prøve sig frem og gøre det så godt, man kunne, men det var de første ting, der sådan rigtig virkede, altså, og som var rigtige. Vi var jo taget til Lindfield for at spille en kval til Champions League og imod et nordjysk mesterhold. En kamp, som vi måske egentlig ikke havde så meget respekt for. Og det viste sig et eller andet sted, og det var nok en forkert måde at se den kamp an på. Og tog derover og tabte 3-0 og blev kørt over af sådan et primitivt engelsk hold. I en uge til 14 dage inden returkampen, det er klart, der fik vi en tur gennem møllen i pressen og blev havlet igennem. Og derfor så var der selvfølgelig et kæmpe pres på os inden returkampen. Og vi havde en god tro på, at tingene kunne lykkes. Vi kommer også super godt fra start, kommer nogenlunde hurtigt foran 2-0 ind i parken. Og alligevel så skulle vi frem til allersidste sekund i kampen, hvor der så bliver dømt et frispark. Michael Johansen, Martin Johansen og frispark. Så har vi en Lars Højer situation, hvis ellers han får tiden til det. Lars Højer, hvem skubber også udenfor, så kommer Lars Højer. Dommeren får sagt til Peter Møller, at det her det er altså last action. Og jamen, altså, så sparker jeg og rammer den utrolig godt. Den suser op i hjørnet. Kampen bliver fløjt af bagefter. Det betyder selvfølgelig, at der er forlængelse. Og i forlængelsen scorer Kim Mikkelsen så målet til 4-0. Ind og udfordrer Kim Mikkelsen kommer. Ja. Fortsætter. Og med det er Mikkelsen indhopper. Forbrændt FC foran med 4-0. Jamen, det var selvfølgelig efterfølgende. Så var det en speciel situation, fordi det havde været så vigtigt, som det var. Plus 20 meters tillæg. Og hvad så, Lars Højer? Det er frist. Og det er et drøn af den anden verden. Lars Højer Nielsen, værsgo. Det kan simpelthen ikke være flottere. 35-40 meter. Gadunk 1-0 til FC København. Jeg fandt rimelig hurtigt ud af, at jeg havde et spark, som der var mange andre, der ikke havde. Altså, jeg havde noget power i mit spark, jeg havde noget præcision i mit spark. Og så havde jeg en lyst til et eller andet sted at træne det. Og jamen, altså, det er primært træning, der har gjort, at min præcision er blevet så god, som den er. Og der var den igen, Lars Højer Nielsen. Det er da utroligt. De ved det. Alle 11 OB'er stod nede omkring straffesparksfeltet. Alligevel fandt han den denne gang ved ydersiden. Kanonspark, Frank. Det er utroligt. Det er fantastisk. Kommer der. Og han døj på badehotellet. Lars Højers andet mål. Og hans time i denne sæson. En ren perle fra Lars Højer.
En tredjedel af den var på frispark, og så var der en tredjedel på straffe, og så den sidste tredjedel i åbent spil. Jeg var faktisk ret træfsikker, når jeg fik chancen. Altså, jeg spillede enten på højre vingbakke eller defensiv midtbane, men når jeg engang imellem fik chancen i kampen efter et dybdeløb eller uden for feltet, så var jeg træfsikker, når jeg fik chancen i åbent spil også. Så det var selvfølgelig min sparketeknik, der gjorde, at jeg et eller andet sted fik scoret så mange mål, som jeg gjorde. Den største kamp er jo nok den kamp på Brøndby Stadion i 93, som afgør mesterskabet. Kampen husker jeg som om, at vi kommer foran, men det egentlig er Brøndby, der dominerer rimelig meget og det meste af kampen. Og så mener jeg, at de bliver reduceret til 10 mand omkring en teamspil. Og det gør så, at vi et eller andet sted får nogle rigtig, rigtig gode muligheder i kampens slutning, og en af dem er en kontra, hvor tvillingerne scorer. Fart på, unge Johansen. Så er det Kaus, der er med. Nu bliver det for meget det gode. Der kommer lillebror, storebror. Og der er målet! Jamen, det er dog helt utroligt, det her. 3-2 til FC København her, hvor kampen er ude i sit andet eller tredje minut til overtid. Brødrene Johansen, Michael og Martin. Det havde et eller andet sted altid været en drøm for mig at skulle prøve at være dansk mester. Så da det gik i opfyldelse i 93, der var det en fantastisk stor dag. Og det, da der ikke kom flere mesterskaber, så må det helt klart være den dag, som står som det største. Jamen, i dag er jeg chefscout i FC København, og det er jeg på 6. år. Og ja, det er jo et spørgsmål om at tage rundt og se en masse fodboldkampe. Være med til at finde nogle fodboldspillere til vores første hold. Det er jo helt vildt et eller andet sted at tænke på, at man har været her fra starten af i forskellige funktioner. Efter fodboldkarrieren var en periode i salgsafdelingen. Så man kender jo historien, og det betyder, at man har et helt specielt forhold til klubben. Og altså, der er jo ikke en sten i fundamentet, hvor man et eller andet sted ikke har været med og kender til historikken. Det betyder jo selvfølgelig, at klubben et eller andet sted har en helt speciel plads i ens hjerte. Og lige efter den nærmeste familie, så er der ikke noget, der står mig nærmere end FC København. Præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.